der kommer fra GomSpace, og i GomSpace laver vi nanosatellitter. Det her er et eksempel på en af vores satellitter, hvor man kan se, hvad en satellit indeholder. Og her er god plads til kundens indhold. I GomSpace er vi vokset fra 60 til 135 medarbejdere på det seneste år. Og vi får også her god støtte af Innovationsfonden, som støtter os i forskellige projekter. Blandt andet udvikling af nye antenner, som er det seneste projekt, som vi har lavet sammen med Innovationsfonden.